så tager du den tog. De fleste ved, at vi drikker rigtig meget alkohol her i landet. Men hvad sker der, når man siger nej til alkohol? Er det Danmark? Der må også have været nogle gange, hvor I ikke har drukket. Nej, aldrig. Hvad er det her? Jeg har faktisk været med et lille eksperiment. Ej, det stopper du med.